ønske alle en rigtig god match. God tur! Hvad er dine forventninger til turneringen i dag? De er ikke så store, for det er en åbningsmatch, og det betyder, at jeg ikke har været så meget ude endnu, som jeg gerne ville have været. Så det er min første 18 huller, jeg går i år, så de er ikke så store. Har det været en hård vinter? Det har det. Der har været for meget sne, så man ikke rigtig kunne øve sig. Dine forventninger til dagens match? Ikke de store. Det er jo først på sæsonen, så jeg har ikke været ude før, så det bliver lidt spændende, hvad det bliver til. Det er første gang, du er ude i år? Jeg var lige ude i torsdags, men så er det første gang match, ja. Du regner med at slå over par? Det gør jeg i hvert fald, helt sikkert, ja. Regner du også med at vinde? Nej. Hvad er dine forventninger til dagens match? Det er at få en god dag og nogle hyggelige timer. Og resultatet, det er så som så med det. Hvordan har din vintertræning været? Den har været 0. Godt. Hvad er dine forventninger til dagens match? Ingen forventninger, inden det bliver hyggeligt. Har det været en lang vinter? Absolut. En af de længste, jeg kan mindes. Forventer du gå over eller under par? Jeg tror ikke, jeg laver et særligt godt resultat i dag. Men lad os nu se. Alt kan ske. Vinteren har været meget kold, så der har ikke været så meget mulighed for golf. Og med forventninger til i dag, jeg håber det bliver en god runde, og glæder mig til at se, hvordan alle de andre har klaret sig efter vinteren. Hvad er dine forventninger til dagens match? At jeg vil spille fornuftigt og omkring 30 point. Omkring 30 point. Er det bedre eller dårligere, end du plejer? Det er sådan cirka standard. Har der været en lang vinter? Ja, meget. Jeg har ikke spillet i 6 måneder cirka.